Hej Benjamin. Hej. Så er vi kommet over den vanskelige del 1, og vejen er blevet mere farbar. Det var jo den første kommentar, der var, det var faktisk rigtig rart, at man kunne læse sammenhængende sætninger og føle, at man forstod handlingen. Ja. Jamen her de næste par kapitler, der må vi snappe lidt luft, før det går løs igen senere. Ligesom bjergetapperne i Tour de France. Så nu har vi bare sådan lidt medvind her på den flade landevej. Vi snakkede om rigtig mange forskellige ting. Vi snakkede om, at der var nogle udtalte ligheder mellem den første del, altså kapitel 1-3, og så dette kapitel 4 og 5. Og mange af de, altså der var i hvert fald nogle tematiske sammenfald, og de ligger i, hvordan Bloom og Stephen bliver præsenteret, men sammenfald betyder jo ikke, at der er, at de to bliver, hvad kan man sige, at de minder om hinanden nødvendigvis. Kirsten har en rigtig god pointe, at de måske adskiller sig mere, end de har til fælles. På nær, at de selvfølgelig deler samme tragiske skæbne, med den ene har moderens død tyngende på sig, og den anden har faderens død tyngende på sig. Så det fyldte rigtig meget. Så talte vi også om blomstertematikken, og fik meget ud af den. Blomstertematikken var klart vævet sammen med noget kønsligt, med måske en erotik, og i det hele taget er der jo enormt meget erotik, og Blooms, altså Blooms nyre fetish, har jeg lyst til at sige, og hans vandren hvileløst rundt og kiggen på skørter, og den gode Molly, som ligger oppe i sengen, og bestiller nye romancebøger, som kan underholde hende. Det var også en sjov... mere sådan slibrige romaner. Ja, det er rigtigt. Mere slibrige. Litteratur, vil jeg sige. Ja, helt klart. Det talte vi om, og så talte vi om katten der. Vi talte jo om mange forskellige ting, men der kom lige en virkelig god og original læsning til sidst med katten, som er det pæne, madglade dyr, som på mange måder minder om Bloom selv, og katten har han trods alt nogen kontrol over. Katten kan ikke komme ud af huset, og så da han endelig forbarmer sig over katten og vil lukke den ud, så viser det sig, at den vil op til Molly, så selv den kan han ikke styre, og bliver den dermed måske et billede på hans egen drift, som man heller ikke har nogen kontrol over. Så det er sådan nogenlunde de temaer, vi talte os igennem. Hvor kunne du tænke dig at starte? Jeg kunne godt tænke mig lige at starte med at gøre reklame for det, jeg har skrevet i, i sms'en, havde jeg nær sagt, om at jeg har lovet formanden for Joyce-selskabet lige at gøre lidt reklame, så det kan I se i chatten. Og hvis der er nogen, der ikke har bedre at tage sig til, så er de også hjertelig velkomne her den 22. på Vesterbro Bibliotek, hvor jeg taler om Dublin og i særdeleshed novellen A Painful Case. Så er det sagt. Altså nu introduceres vi jo for Bloom, og nu kommer der jo kød på, bogstaveligt talt. Jeg har jo nævnt, at Joyce distribuerede de her skemaer til Linati og Stuart Gilbert, hvor han har en kolonne, hvor han giver et organ til hvert af kapitlerne. Og i Telemakiaden, de første 3 kapitler, der handler om Stephen, der er der sigende nok ingen organer, korresponderende organer. Hvorfor? Jamen fordi at Stephen han er lutherånd, og den 22-årige Stephen er altså frygtindgydende intellektuel og er helt oppe i skyerne om i det. Men altså et frygtindgydende intellekt. Modsat af Bloom, som vi møder her, med Joyces egen ord, l'homme moyen sensuel, altså den gennemsnitlige, sanselige mand. Så her kommer der krop på, hvor Stephens tanker, de altså følger nærmest med præmisser og så slutninger, og han konkluderer. Der Blums tanker, de cirkler mere sådan associativt, men uden sådan rigtig at nå nogle konklusioner. De to, kan man sige,
udgør altså af krop og intellekt, og tilsammen så udgør de så, hvad der er Joyces vision eller forståelse for, hvad er mennesket. Stephen er både den knivskarpe hyper, altså intellektuelle Joyce, hvorimod er Bloom omvendt også af Joyce selv, eller som Nora kaldte ham for, simple-minded Jim. Jeg synes, det er en vidunderlig introduktion, vi får af Bloom, og meget af det er jo nærmest blevet sagt i forvejen, hvor hans næsebor bliver kildret, særligt kildret med den her duft af urin. Det er det, der sådan giver ham the kicks med den her nyre. Og her har vi allerede, altså med at han spiser indmad, jeg har fået 2 ting at vide. At Bloom ikke er en praktiserende jøde. Altså som sagt er det her jo på ingen måde kosher. Og rent faktisk er han, som vi lærer i næste kapitel, kapitel 5, så er han jo ateist. Altså han er ikke troende. Derudover så den her duft af urin peger Hvordan på, fremgår det i kapitel 5, at han er ateist? Nå, men fordi hans tanker om religion, og det kan vi komme til om lidt, altså er ret religionsskeptiske i det han, altså opfatter religion som en form for narkotikum, eller opium med Marx's ord, eller som en form for kastration, ikke? Altså ligesom at den kastrerede, that's one way out of it, ikke? Det er en vej ud af livet, det levede liv og seksualiteten, ikke? Så er religionen en form for også en kastration, ikke? Hvor man melder sig ud af livet, ifølge Bloom her, ikke? Okay. Altså for lige at gøre det færdigt, så man kan sige, at Joyce virkelig nærer et indædt, altså væmmelse ved religion og kristendom i særdeleshed, fordi det er den, han kender bedst. Altså som han finder dæmonisk, fordi at den sætter døden og noget, der ikke eksisterer, højere end det faktisk værende, ikke? Så i en af noterne til, han havde sådan en notesbog til Finnegan's Wake, der hed Scribble the Hoople, short navn, der taler skriver Joyce om de kristne, at de dør for en religion, de ikke vil leve for, ikke? Altså det, der er problemet med religionen og idealismen i almindelighed, er, at de sætter det ikke værende døden højere end livet og det nærværende. Og at de giver os noget at dø for, men ikke noget at leve for, ikke? Tilbage til begyndelsen, altså af 4. kapitel. Urinen spiller en rolle, fordi at, Bloom, han har en interesse i, hvad der med et fint ord hedder koprofili, af det græske kopros, der betyder møg, og så altså kærlighed, ikke? Altså han er simpelthen bliver seksuelt interesseret i urin og afføring og i det hele taget i det anale, som Joyce selv var. Vi ved fra brevene, at han for eksempel altså godt kunne tænke sig at spørge Nora, om ikke han må se hende besørge, for eksempel, og den slags ting. Så kommer vi så til katten, som han jo så laver mad til, ikke? Og hvor det som meget rigtigt nævnt, jamen så ser vi ham som en meget empatisk mand, der sætter sig i andres sko og situation, ikke? Endnu en skive brød med smør, 3-4, sådan. Hun brød sig ikke om en fuld tallerken, ikke? Og
han tænker på, jamen den vil gerne kløs på hovedet, ikke? Og han iagttager den nysgerrigt, kærligt. Altså, hvis vi skal tale kristeligt, så hele spørgsmålet om altså den kristelige dyd, kristne dyd, caritas, altså en generøs, selvoverskridende kærlighed. Hvis der er nogen, der legemliggør det ideal i Ulysses, så er det den sekulære ateistiske Bloom, som gennem hele romanen, altså uselvisk nær omsorg for andre. Han fodrer måger, han hjælper en blind over gaden. Dickmans efterladte sørger han for at oprette en fond for, og så videre og så videre. Og altså i det hele taget, så har han en perspektivisme, altså det her med, at han sætter sig i andre steder, ikke? Med katten. Det hedder sig, de dumme. De forstår det, vi siger, bedre end vi forstår dem. Hun forstår alt, hvad hun vil. Gjort så i Montaignes essay, som altså den her humanistiske renæssance-skeptiker, er der også en passage, hvor at sådan parallelt hertil, eller som det her henviser til, hvor Montaigne siger, jamen er det mig, der leger med katten, eller er det hende, der leger med mig, ikke? Så på den måde, så er det også bliver vi allerede introduceret for den særlige form for mand, som er kærlig, nysgerrig, og kan sætte sig i andre steder her, ikke? Så går han videre og siger om katten, hævngærig også grusom hendes natur. Så han er kærlig over for katten, selvom han ikke idealiserer hende. Altså han ser katten for det, den er. Jamen, de er kærlige og grusomme, ikke? Ja, hvis han giver den for meget nyre, så fanger den ikke mus. Ja. Og så tænker han her på musene. Sjovt, mus aldrig piber, kan åbenbart lide det. Her er vi så inde på Blooms masochisme, ikke? Altså hvor at hvis I læser ham, der er givet fader til masochisme, Sacher-Masoch, Venus i pels for eksempel, jamen så billedet om at dominatrixen, hun er en kat, og så den masochistiske mand er sådan en mus, der bliver torteret, og egentlig lyder det, ikke? Det er sådan det billede, der bliver vagt her. Og Bloom har det man kalder for en passiv, erotisk konstitution, og er interesseret i masochisme, som vi jo senere lærer med det her sadomasochistiske brevkorrespondance, ikke? Okay, og det må vi have til gode. Men så det lyder jo også lidt som en kastration. At hans seksualitet ikke kan udfolde sig inden for det accepterede, inden for normen. Ja, det vil jeg ikke stille mig til jamen, det er i hvert fald det er vel en kulturel kastration, ikke? To ting. Bloom og Mollys ægteskab er, som det ganske rigtigt er blevet sagt, traumatiseret efter tabet af sønnen Rudy, som kun levede lidt over en uge. Og både Molly og Bloom tænker nærmest med enslydende, it was never the same since. Så deres ægteskab er blevet ramt af det her, og særligt i deres sexliv. Senere så lærer vi i 17. kapitel, at Bloom aldrig har ejakuleret i hende siden. Det kan jo så betyde, at de ikke har haft sex, eller han er stået af i Roskilde. Det vil de lærte strides, og det kan vi diskutere til den tid. Men der er ingen tvivl om, at de er traumatiseret og ikke har et, lykkeligt fuldbyrdet intimsliv. Det andet, jeg vil sige, i forhold til det, du siger med det acceptable og så videre, nu hvor vi taler så meget om sex, det er, at det Joyce annoncerer, og det der vagt så stor bestyrtelse i samtiden, jævnfør at Ulysses blev forbudt, både i Storbritannien og USA
indtil en højesteretsdommer i USA i starten af 30'erne omstødte dommen. Den var forbudt for at være usædelig. Joyce, som sagt, bestræbte sig på at skildre mennesket i krop og sjæl. At mennesket er et kropsligt væsen, og det betyder også et seksuelt væsen. Og jeg kan ikke huske om, jeg nævnte, hvad det han hedder, ham med 1984. George Orwell. Orwell, præcis. Som i essayet Inside the Whale, som jo også oversat til dansk, sådan en passant giver en hyldest til Ulysses. Og noget af det, han fremhæver, det er, altså intet mindre end at Joyce, han har simpelthen afstedkommet en seksuel revolution med Ulysses. For han siger, at det som Joyce gjorde ved at skrive Ulysses, det er, at han opdagede et nyt Amerika. Men det vil sige et Amerika, et uopdaget kontinent, der hele tiden lå lige foran snudeskaftet under os, ikke? Men som vi alle sammen var flove over, eller for undertrykte, eller for hæmmede til at sige højt, ikke? Altså det vil sige alle de skøre længsler, som det hedder et andet sted i romanen, ikke? At man kan længes efter dit eller dat, eller at man er upassende i den forstand, at man for eksempel løbende gennem en dag vurderer seksuelt de mennesker, som man møder, ikke? Som Bloom gør. Og Orwell siger, at det har han opdaget, og han sagde det højt, hvad ingen turde sige før, og at det krævede mod, moralsk mod, ikke? Så derfor, ifølge Orwell, er det en moralsk bedrift, som Joyce gjorde med at skrive den her. Altså med andre ord, så vil man gennem Ulysses møde, det meste af det menneskelige seksualspektrum, ikke? Ligesom Stephen, som vi allerede så der i forhold til Buck Mulligan, som er en flot, kvik og sjov fyr, men har alligevel sine begrænsninger, jamen så tænker han kærligheden, der ikke tør nævne sit navn, som en reference til Oscar Wilde, ikke? Jamen at han er tiltrukket af ham, selvom han ikke er homoseksuel, jamen så medgiver Stephen, ikke? Jamen det element er der, at man kan være tiltrukket som mand af en mand, for eksempel, ikke? Og når vi kommer til det sidste kapitel, med Molly, som virkelig farvede samtidig, jamen så møder vi... Nu må du ikke springe, du må ikke afsløre for meget. Nej, men der møder vi en kvinde af kød og blod, som, altså der bliver ikke lagt fingre imellem. Nå, her i kapitlet, ja, klart. Ja, nu er jeg med. Benjamin, jeg vil lige prøve at kommentere på noget, fordi at, så du siger, at Joyce han fremskriver ligesom et billede af ånd, som forenes med krop igen. Og der var en rigtig fin iagttagelse om, at Stephen og Bloom, de befinder sig, de går rundt i Dublin på samme tid, altså konkret samme tid. De hører de samme kirkeklokker. Ja. Solen skygges, jeg ved ikke om det er en sky eller hvad det er, der glider fra solen på samme tid, og det er vel også en måde at vise på, at de er, at de måske nu er adskilte, men at de befinder sig det samme sted og hører sammen. Eller hvordan skal vi forstå den her samtidighed? Bloom har tabt en søn og leder efter en søn, muligvis i Stephen. Stevens far, Simon Dedalus, er dybt alkoholiseret, og mens hans og bruger sine penge på sprut, mens Stevens søskende sulter. Og han savner også en far. De mødes, der kommer ikke noget ud af det. Det er simpelthen, de kan ikke forstå hinanden, de går fejl af hinanden. Ikke desto mindre supplerer de hinanden for os læsere, der sætter dem sammen. Og de har en hel del til fælles. For eksempel er de nøgleløse. Bloom han glemmer nøglen derhjemme, og Buck Mulligan har snuppet nøglen til Martello Tower fra Stephen. Ikke? De er begge to i sorg. Stephen
Bloom over Rudys død, sønnen Rudys død. Og sin faders død. Og sin far, som jo, begik selvmord med gift, fordi at han simpelthen var knust over tabet af Blooms mors død. Ikke? Ja. Og det er selvfølgelig ekstra traumatiserende, ikke? For så vidt, at det jo diskvalificerer Bloom. Ikke? Han var ikke tungt nok i vægtskålen for, at faren ville holde sig i live. Og så er der selvfølgelig med Steven, med hans mor. Og så går de begge to i sort. Steven, fordi at det gør man inden for et år efter, man har mistet en nærtstående familiemedlem. Og Bloom, fordi han skal til begravelse her kl. 11. Derudover så er de også som skeptiske over for nationale, religiøse, moralske dogmer. Altså de er begge to ateister. Så de har meget til fælles. Og så er der det her med, at de spejler hinanden. Altså i det, som jeg kaldte for parallakse, tror jeg, sidste eller forrige gang. Altså det, at en ting bliver betragtet fra to forskellige perspektiver. Ikke? Skyen, der går fra solen, jamen den reagerer de på forskelligt, Steven og Bloom. Og på den måde giver det en mere fuld fortolkning af verden. Ikke? Så det er givende at prøve at sammenligne dem også i forhold til, hvordan de adskiller sig fra hinanden. Ikke? Altså den mest slående er selvfølgelig det med krop og ånd, ikke sandt? Men også at Steven har et ambivalent, jeg mener, tendens til at pervertere den fysiske kærlighed, ikke? Og brutalitet og kynisk, hvor at Bloom, som omfavner og accepterer kropsligheden, har en større generøsitet, ikke? Og også overfor det seksuelle, altså ikke perverterer kærligheden på den måde, men accepterer. Ja, altså perverterer den gennem brugen af prostituerede, for eksempel. Eller dømmer folk. Ikke? Okay, ja, på den måde, ja. Benjamin, jeg skal lige spørge om noget. Charlotte talte om Nathan, og det kommer frem i en scene med, nederst på side 84, hvor Bloom, han genkalder sig. Det er sådan et kryptisk rakel. Den scene, han altid taler om, hvor den gamle blinde Abraham genkender stemmen og lægger fingrene på hans ansigt. Og Charlotte fortalte, hvordan det drejer sig om de to sønner, Josua og Jakob, og den ene snyder sig ligesom til forførselsretten, ja. Ja, lige præcis. Og så derefter så står der bare meget kryptisk, og det var Charlotte forklarede, at Nathan er den engel eller ærkeengel, den profet, som bliver sendt til kong David for at advare ham om, at nu skal du ikke lige overskride dine magtbeføjelser her på jord, ikke? Hvor han sender Urias ud i den der utaknemmelige forpost, som han er så berømt for. Så står der her, Nathans stemme, hans søns stemme, er det Blooms søns stemme. Jeg hører Nathans stemme, den advarende engel eller profet, Nathan, som forlod sin far og lod ham dø af sorg og ulykke i mine arme, som forlod sin faders hus og forlod sin faders skud. Er det nu ham selv også, han snakker om? Altså, hvad foregår der i... Ja, det tror jeg da helt sikkert er et element her, dårlig samvittighed. Altså om han har skuffet faren, ikke? Altså, det er naturlige tanker, ikke? Når en forælder begår selvmord, ikke? Var jeg ikke søn nok for faren her, ikke? Skuffede jeg med mine valg, for eksempel, at jeg ikke agter på religionen og de der ting. Altså, hele det der cirkler om, hvorledes at der sådan er knas i de faderlige, sønlige bånd. Ikke? Altså med sønner, der bliver snydt for deres egentlig legitime ret. Ikke?
Ja. Og en far, der ikke evner at være far for sønnen, men begår selvmord, ikke? Ja, det er et tema, vi har berørt meget med transsubstantiationen også, med altså, hvorvidt er faderen eller sønnen indeholdt i denne her handling af faderen og sønnen, er de adskilt, eller er de en og samme? Ja, det kommer vi til i 9. kapitel i for fuld udblæsning med spørgsmål om treenigheden og alt det der om med Arius og Thomas Aquinas og en masse andre kirkefæller. Jamen, det er godt, men det glæder jeg mig allerede til. Og jeg ser på Charlotte, hun kan sætte tingene på plads for os. Ja, det er jeg heller ikke i tvivl om. Lad os lige gå hen til et andet tema, vi virkelig snakkede om, og det er de her blomster og lotusfagerne, der kan du bare se. Lad os starte med... Ja, præcis. Lad os starte med lotusfagerne. Med blomstersproget. Nå, okay, fint. Vi starter med blomstersproget. Fordi det er lotusfagerne, så er der mange blomster i det her kapitel. Og sådan fra 1700-tallet og frem, så har man simpelthen et blomstersprog. Det gives muligvis i dag. Altså blandt folk, der har affære, eller elskende, eller nyforelskede, eller i det hele taget, altså som er kodificeret. Ikke? Som er hvad? Som er kodificeret, okay. Sådan så at bestemte blomster, de betyder bestemte ting. Så den der blomst, tørrede blomst der, den betyder et eller andet. Ikke? Jeg kan ikke lige svare på hvad. Så det er ret morsomt, at det som Blom så efterfølgende gør efter at have læst brevet, det er sådan at prøve at oversætte det til det her blomstersprog, ikke? Med kaktus, du ved, det er noget med pisk og noget med smerte, ikke? I den her sadomasochistiske korrespondance, ikke? Og med straf og sådan noget. Og med roserne, ikke? Og så associerer han jo til, når hun måske has her roses, hvilket betyder at have menstruation. Så det er simpelthen, og de kan lide det, fordi ingen kan se eller kan høre det, ikke? Altså det er sådan et hemmeligt sprog, som altså er velegnet til sådan dulte affære, som for eksempel hvis man har sådan en brevkorrespondance, du ved, on the side, ikke? Så er der det andet med blomsterne i hele kapitlet som sådan, og som sådan ligesom kommer til fuldt udtryk i slutningen med hans penis som den her blomst, ikke? Ja, som flyder som en lotus i badevandet. Ja. Altså det er jo, jamen, at altså man giver blomster, ikke, i sådan amorøse sammenhæng med flørt. Og blomster er, hvad skal man sige, bierne og blomsterne, ikke sandt? Altså de er både symboler for kvindelige kønsorganer, og på en og samme tid for mandlige kønsorganer. Så blomsterne altså er symboler for en form for androgyn seksualitet, ikke? Der involverer både det kvindelige og det maskuline aspekt. Og blomster går igen i hele romanen. Det er blevet nævnt både med navnet, med Bloom, ikke? Og Bloom og Henry Flower, som er hans alias, han underskriver sig med i den her korrespondance. Tidligere hed familien Virac, som skulle være ungarsk og betyde blomst. Og Molly siger senere, at we are all flowers, a woman's body. Ikke? Så der er noget smukt og skønt over, blomsterne, som altså et symbol på nydelsen og glæden, også herunder den seksuelle glæde ved at være til, og et udtryk for kærlighed. Molly kalder Bloom, som Joyce kaldte Nora, for the flower of the mountain, altså bjergblomst. Så der er en masse på spil her. Ja. Og så er der selvfølgelig også med de her lotusblomster, med lotusfagerne, som jo er den her episode, hvor at de stopper op for at... I Odysseen.
i Odysseen, i Homers Odyssé, for at fouragere og proviantere. Og så de her lotusblomster er en sådan form for narkotikum, som gør, at hans besætning, de er rent lyksalige. De lider ingen nød. Ikke? Så derfor med vold nærmest skal han tvinge dem tilbage, for de kan komme videre. Ikke? Så det her kapitel, det 5. Lotusfærerne, handler om, altså hvor ledelsesfuld tilværelsen faktisk er, også på grund af seksualiteten, ja, som volder os meget bøvl og ballade. Ikke? Hvorfor? At, at der er en fristelse til at tage det narkotikum, eller opium, som Marx siger, ikke? Enten ved at lade sig kastrere, eller ved at, lade som om, at, at tilværelsen ikke, er indrammet af nogle virkelig hårde vilkår, men at der for eksempel, jamen, halleluja, vi kommer i himlen, når vi dør, ikke? Og i øvrigt, det moralske regnskab skal blive gjort op, ikke? Så de onde, de vil græde, og de gode vil le, og så videre, og så videre. Ikke? Det er for Joyce en sådan form for, flugt fra tilværelsen, hvor man, som et narkotikum, ikke? Vi snakkede også om, vi måske brugte længst tid på det enkeltstående element i de her 2 kapitler, det er, at Bloom bliver hele tiden afsporet i sin vandring, eller i sine morgenritualer, og i sine tanker af sex, af lyst, og at der er et dilemma for ham her, ligesom lotusblomsterne jo så har været, at Odysseus må tvinge sine mænd tilbage til skibet, så de ikke hengiver sig bare blindt til nydelsen. Det jeg prøvede at sige før, det var, at i Joyces, kritik af kristendom og idealisme og sentimentalitet som sådan, altså egentlig hans materialisme, der er seksualiteten, og det at vi er seksualvæsener, er ikke et onde, er ikke syndigt. Seksualiteten er vidunderlig, og den seksuelle nydelse. Men er ikke desto mindre svært forenligt også med et liv, hvor du skal være produktiv og have øjet på bolden, ikke? Og det problem har Bloom vel også. Og du kan for eksempel helt tilfældigt komme ud for et uheld, for eksempel miste en søn, der smadrer dit ægteskab og smadrer ens sexliv. Og hvis ens sexliv som par lider, jamen så lider det hele, ikke? Af Joyces pointe. Det jeg egentlig prøvede at sige før, men også nu er, at Bloom præsenteres som en everyman. Han repræsenterer alle. Så det kan du så være enig med Joyce i eller ej. Men Joyce, Bloom, meningen er ikke at fremstille Bloom som en afviger, men som en, som kunne være enhver af os andre, der når han eller hun går ned i 7-Eleven, tænker for sig selv, sikke en laber mand eller dame, hende eller ham kunne jeg da godt tænke mig, bla bla bla. Ikke? Ja. Ligesom når Bloom tænker, fordi han har sådan en masochistisk tilbøjelighed, hold da op nogle arme, hun kan tage godt fat, ikke? Altså, og dominere. Ikke? Ja. Pointen er, sådan er livet, sådan er menneskene, som Joyce sagde, altså som svar til, at Ulysses var en smudsig og svinsk roman, der ikke var, læseværdig af samme grund.